Så kommer kæreste og sådan, og de bonger en gang. Det var sådan en virus, det man. Den hedder The Screamer. Jeg har hundet kæreste. The 100 voices, man, altså. Det var dæmoner, altså. Who dares summon me? Skat op, kur. Skat op, kur. Ja, det kur, han er min gode ven. Jeg var venner med ham i 20 år. Dulldum. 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 Jeg lavede lige noget Dulldum. Det er Dulldum faktisk. Skal lige noget Dulldum, der er dem. Skal have en trøje. Nu vil jeg nå at handle, når jeg slår af dem. Jeg går lige ud og pisser hovedet. Årh, sidste, last try, så sidder Rapper og sidder der, så står han bossen igen. Kom, hvordan dør. Jeg skal bare have DPS'erne højt op, så det er fint nok. Også tage enkelt. Helst healerne. Der er det. Det kan jeg også klare det. Så nævnte du lige alle sammen. Men hvad? Helst healerne. Også tage enkelt. Ah, det er bedste. Hvad er vi, tror jeg? Det var de, jeg sagde, at... Der sagde de alle sammen skulle være hårde i item level, så sagde jeg, at ja, helst tanken, og også DPS'erne, ja, også healeren. Så nævnte den alle sammen, men... Jeg skal jo lige være sikker, at hun ikke misser nogen, mand. Jeg skal aldrig nogensinde have en fucking tung dagger igen. Jeg hader den bøsse luder lort, den fucking bøsse luder bror. Ja, så er det navn, mand. Nej, jeg sværger, men jeg spiller aldrig den fucking bøsse boss igen. Fucking latterlige raiden her, mand. Seriøst, mand. Så fucking stunner den en 8 sekunder hver 3. sekund. Så hvis man fik sådan en virus i verden, ikke? Altså, jeg må jo se Arlerne Svarsen. Bare sådan lige over i skole, pige. Daddy! When you pick me up! Nej. Nå, min røg er bare helt lige mod sig sæde, mand. Fuck, der er varm. Så er der bare røvballer, eller hvad? En til underbukser, mand. Det var helt våde, mand. Klokken mere om natten, boller jeg katten, mand. Hvor er det klart, det kan måde. Boller sin katten, mand. Jeg sværger, hvis FBI så er lige nu, så det der sammen. Jeg tror, okay, de syger dem der, mand. Jeg giver dig en besøg senere, mand. Jeg siger sådan noget, det er en uge, der er sådan noget der. De tror bare, at jeg er aliens og sådan noget. Det er også godt. Det er Jacob, man. Jeg skal lige mere på 22. Det tror jeg, når aliens i sin lejlighed. Det er bare gemmer ufor, man. Det er Nej, Arnold, ikke nu. Jeg kan ikke lige nu. Så var nej, nej, nej. Stikker mig ud, bro. Jeg var lavet op til ham stille og rulle. Nej. Bliv tilbage, Arnold. Hvor er det dumt? Det er skidt til mig, Arne. Hvor er det dumt, det er mig. Jo, for at smælke ud af padvorderne. Det er rigtigt, mand. Står man og træner, og så får man ud nu. Der er bare en bop på det der smile, du! Ja, jeg svarer, man. Støt på nye og sådan noget, så får de bare sådan mælket sig frem i hovedet. Jeg sprøjter bare med luft. Jeg kan bare drikke det, mens man ligger ned og tager det der.
ordentligt gode proteiner og sådan. Skal jeg have mine hormoner, mand? Ja, hvorfor tager du det? I'm thinking about you every time! Og så også lave sådan en album, jarl! Get to the chopper every night! Og så er jeg jarl! Ligger bare derhjemme og øver sig, yeah, okay, yeah. Fuck, I destroyed my paper, altså. Ja, han så ånd, når han ligger der på mig. Han er jo også så stærk, når han ligger hånden på forbi, og så øver sig. Fine! Now I have to go to Walmart! Prøv bare at betale og sådan noget, så vil jeg gerne have det. Fuck! Sorry! Man kan lige bruge kolen som håndvægt og sådan noget. Det sjoveste er, at du kan spamme den. Du kan spamme den færdig med. Og se her, toybok. Ej, nej! Jeg fik dragen! Nej! Yes! Luk røven. LOL! Har er det en duplikat? Nej. Åh, efter ordentlig skizofreni, jeg var Arnold. Hvad så den der? Og så der. Hvad er ordentlig dansk? Har du det godt i dag? Jeg skal lige have noget morgenkaffe. Ordentlig jyde som Arnold. Nej, jeg sværger. Og så skal man være ordentlig heldig, fordi... Og ja, ham der, han skrev også bare, what the fuck, og sådan noget. Bro, hvad der er ikke også, hvis Blizzard ikke fjerner dem, så skriver han fucking klager til dem, man. Så savsyrer man. Jeg svæver, mand. Det er sgu da for dumt. Der er der ingen boss i bunden, der fucker, der har det der, mand. Så one-shotter den ned. Jeg svæver. Åh, det gør mig bare sur. Jeg bare tænker, det gør jeg er så kravet, Så du bare brugt herre mange timer i dag for at finde en opkast. Jeg brugte fucking 4 timer på ingenting. Jeg kunne have farmet 7000 guld, man. Jeg elsker bare en smile. Nej, du har med lortenavn og helt Beku. Hvad sker der, Beku? Beku er min ven, kom her, ura. Endelig. Ej, ja. Det er ordentligt, jeg kan ikke fange. Det er bare sådan noget med små dinosaurer. Og det er mikrofon, ikke også? Det er mikrofon, der er så lort, det får dig til at blive endnu sjovere. Det er så lort, det mikrofon, får dig bare til at lyde ordentligt sjovt. Welcome to Jurassic Park. Altså, ja. Gør det her, hvor er det? Der var der bare sådan en dinosaur. Ej. Hey Jacob, hvad fik du egentlig ud af to Mythic Mans? Ej, nej, jeg skyder mig selv i foden lige om noget. Jeg kan bare lukke, for jeg fucking hammer og sur. Der er bare sur, man. Så rapper jeg, og så er min dumme. Så trykker jeg på fucking totalet judgment, man. Så puler jeg bossen, mig, hvor der var. Og så lige med fucking hammer, jeg skur den. Så er der bare mest sådan to kises i dag, og de har bare livet til allersidst. De livede alle sammen, de der gjorde det. Ah, hvor der var. Sidste boss, man. Well, last try. Nå, hvad har jeg fået? En Mythic 5 nu? Det gør jeg ikke. Du får den klare i Mythic 2, eller far, eller hvis jeg ikke kan fare, hvis jeg ikke kan fucking klare en Mythic 5, ikke, så er jeg noget for dårlig. Har du ikke noget våben?
den. Nej, fordi jeg fucking helt, jeg rød med hele min krop. Jeg er ude for noget lignende, mand. Nå, idioter. Fizzle, why is your damage so bad? Jeg har ikke engang noget våben, så tænker jeg, hvad fuck, han disenchanter mig, eller sådan noget. Det glider hånden på mig. Der var bare sådan 5 forskellige personligheder. Nej, god din vej, Arnold. Jeg vil ikke gøre det. Nej, Arnold. Ikke nu. Ikke nu. Ikke nu. Nej, ikke det nu. Jeg kan ikke gå tilbage. Jeg kan ikke tage min smile. Du må snakke så selv. Nej, Arnold, ikke nu. Luk mig ud. Luk mig ud. I need to smoke my cigar. Not enough time. Ej, hvad? Hvor mange gange kan du sige det der? Jeg var bare sådan en monster efter et. I'm running out of oxygen. Prøv at se ud sådan en lys stemme derude. I'm running out. Det var mig, der lægger stemmer til filmen og sådan noget. Ej, vi er bare ikke. luksus. Bare om kæft, de sidste par dage, jeg sad her, men så har jeg bare flækket og grinet hele tiden. Jakob, han åbner os bare munden, så dør vi bare. Jeg har bare altid været den her sjov. Wow, stop. Så døde jeg lige. Fuck, holder tanken ikke af, kan jeg måske spørge. Er han homo eller hvad? Mens jeg bare lader op på det her teammate. Ja, han er første valg. Han er mange af dem. De er ikke engang bevist dem selv, man. Stop og skælder dem ud, inden de er gået i gang. Jeg sværger, man. Han er fucking dum, ham der. Det er psykopat. Det er så tank, man. Han er ikke engang holdt akum, man. Det er psykopat teammate, man. Jeg vil gælde steg og hært dårligt. Nu må jeg spise popcorn til morgenmad, man. Hvor ser du det? Ej. Hvorfor kan jeg ikke... What? Han har disarmet mig. Jeg har ikke noget våben på. Skal du arme? What the fuck? Nej, jeg skal reparere min mand, og så er vi gået i gang med bossen. Ej, oh my fuck. Har du ikke noget våben? Nej. What the fuck, spørg om de har en chief, sorry. Nej. Ej, så tænker jeg.